I forhold til bønsiderne, så hvis vi starter helt fra starten af. Normalt, når det er fajr, så finder man ud af det, fordi der også var til ahkam-undervisning, finder man ud af, at det er fajr på den måde, at når det er helt mørkt, gået fra de fleste af jer her, ude, når det er helt mørkt. Når det er helt mørkt, og man ikke kan se noget, medmindre der er lys, så kommer solen hen imod horisonten, der begynder selv roligt at komme op igen. Og på et tidspunkt, så kommer der, nogle lærere, de har nævnt det her med fajr al-kadhib, den falske fajr, eller hvad man skal kalde den på dansk, hvor der ligesom kommer et lysskær, og så bliver det væk. De lærte, der har undersøgt de her ting, og de lærte, der er specialister inden for det her, de siger, at nogle gange så kommer det her, nogle gange kommer det ikke. Så det er ikke 100% fast, en 100% fast ting, at der altid, inden den rigtige fajr, så kommer der fajr al-kadhib, den falske fajr. Måske gør det, måske gør det ikke. Det afhænger af, hvorhen i verden man er, og hvordan lyset det rammer. Og i dag, mashallah, alle de her lys, der er i byerne, det påvirker også lyset på himlen. Så nogle gange så kan man ikke se det her fajr al-kadhib. Men i hvert fald, der er mulighed for, at der kommer det her fajr al-kadhib, der kommer det her lysskær, så bliver det væk. Så går det måske 10 minutter i kvarter, så begynder der at komme lys på horisonten. Fordi at der har været tidligere op en dag og set ud over horisonten på det rigtige tidspunkt, så kan I se, at der kommer et lys hen over horisonten. Nogle lærte siger, at når det her lys kommer hen over horisonten, så er det fajr. Nogle lærte siger, at man skal vente nogle få minutter, indtil der kommer ligesom et bånd af lys hen over horisonten. Altså det lys, vi talte om lige før, efter nogle minutter, så bliver det lidt tykkere. Så det er ligesom, der er det her koranvers, der siger, at khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Og nogle lærte, de forstår det på den måde, at så længe der er det her lys over horisonten, selvom det er meget tyndt. Og nogle lærte, de siger, at det skal være lidt tykkere, ligesom et bånd, der kører hen over horisonten. Det er det tidspunkt, der er fajr. Indtil hvornår? Indtil solen går op over horisonten. Det vil sige, fra det tidspunkt, hvor lyset begynder at komme hen over horisonten, indtil det tidspunkt, hvor lyset kommer længere og længere op, det bliver mere og mere lyst, indtil det tidspunkt, hvor solen, altså selve solskiven, begynder at komme op over horisonten, lige så snart den rammer horisonten, så er tiden for morgenbønnen færdig. Det er sådan, det normalt fungerer. I Danmark, andre steder, så er det på lidt andre tidspunkter. I Danmark, fra starten af maj, omkring 5. og 6. maj, hvis jeg ikke tager fejl, indtil starten af august, så findes det her ikke. Hvad gør vi så? Så i den her periode, så findes der ikke den her fajr. Hvorfor findes der ikke den her fajr? Fordi at om natten, så går solen ikke så langt ned. Det vil sige, at hvis I kigger på himlen efter Maghrib, hvor solen er gået ned under horisonten, så ser I, at lyset begynder at blive mindre, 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 og så sker der noget, som der ikke plejer at ske normalt. Det er, at det ikke går ned. Lyset bliver ikke væk. Lyset begynder at flytte sig fra, hvis vi siger, at det her det er nordvest, så går solen ned, lyset det begynder også at sænke sig, dæmpe sig, dæmpe sig, dæmpe sig, indtil det når en vis størrelse. Efter det, så begynder lyset stille og roligt at flytte sig mod nord, mod nordøst, og så begynder lyset at blive stærkere, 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 og så kommer solen op igen. Så det, der sker, det er, at normalt, hvor solen den går ned, og lyset efterfølgende går ned igen, og det bliver helt mørkt, det sker ikke. Hvorfor? Fordi solen ikke går så langt ned. Så på det tidspunkt, hvor det er mørkest i den her sommerperiode, så det stadigvæk lyser, end når det er fajr på andre tidspunkter af året. Så hvis I kan følge mig, først normalt, når vi har normal fajr, så skal det først være mørkt, det skal være helt mørkt, og så kommer lyset op. Prøv at forestille jer, at det tidspunkt, nu ser jeg et cirka-tal, bare sådan, at jeg har en idé om det, for eksempel en halv time, 45 minutter efter fajr, hvordan er lyset på det tidspunkt? Det lys, som der er på det tidspunkt, det er det mindste lys, der er om sommeren. Så I kan se, at på det tidspunkt, så vil der ikke være nogen fajr, fordi fajr, det er sket før det her. Det mindste lys, der er om natten, om sommeren, det er mere end det, som der var i fajr. Så det vil sige, når der ikke er nogen fajr, hvad gør vi så? Nogle lærer det, og nu siger jeg bare det, så jeg har en idé om det. Før i tiden, for det første, der er ikke nogen koranvers om det her. Der er heller ikke nogen beretninger om det her. Sunni-lærerne, vores kære brødre fra Ahle Sunna, fordi de måske har været mere aktive rundt om i verden, så har de opdaget det her emne før os.
så de har en lidt længere historie med, at de har diskuteret det her emne. Vores shia lærte, de har først begyndt at diskutere det her emne for cirka 120 år siden. I en bog, der hedder Urwat al-Wuthqa, den store lærte Ayatollah al-Uthma, Sayyid Muhammad Qadim med Tabatabai al-Yazdi. Han var den første lærte, shia lærte, der nævnte det her emne for cirka 120 år siden deromkring. Han nævnte, at når man for eksempel, dengang så fløj man jo ikke eller rejste frem og tilbage så lang afstand, så når man for eksempel tog fra Iran eller Irak til Danmark, hvor der er det her fænomen, så rejser man en bestemt rute. Så er der nogen lærere, der siger, at man kan følge det land, som man var i før, for eksempel hvis man kommer fra Iran, det antal timer, som der er normalt på det tidspunkt af året, at der er dag. Det kan man gøre, og jeg forklarer præcis, hvordan det er. Sådan, fordi jeg ved, at der er nogen, der har hørt nogle af de her ting, og så har de misforstået det. Så jeg forklarer det præcis, hvordan man gør det. Men man tager det antal timer, og gør det på den dag, som der er her. Nogle de siger, at man skal følge det sted, som der er tættest på, når man fx har rejst igennem hele Europa, igennem Tyskland. Det sted, der er tættest på, der har normal Fajr og normal Maghrib. Problemet er også, at hvis man går længere nordpå, så er der også nogle steder, hvor der ikke er Maghrib. Maghrib var, når det røde på den østlige himmel bliver væk, altså kommer over midten af himlen, så bliver det Maghrib. Hvis man går længere nordpå, så er der heller ikke Maghrib. Det vil sige, at nogle steder, så bliver det røde på himlen slet ikke væk. Nogle steder, så går solen ikke engang ned. Bare for, at I ligesom kan være med på, at nogle steder, så er der et endnu værre problem end det her. Der er hverken Fajr eller der er Maghrib i en længere periode. Så en af de ting, man kan gøre, som nogle lærere har nævnt, det er, at man følger det sted, hvor man kom fra, det antal timer. Nogle lærere har sagt, at man skal tage det sted, der er tættest på der, hvor man bor, hvor der er normalt antal timer, eller det sted, man sidst er kommet igennem, hvor der er normale timer. Hvordan gør man det? Og der er ikke så mange lærere, der har nævnt det her, men fordi der er nogle lærere, der har nævnt det, så forklarer det. Hvordan gør man det? Siger man for eksempel, at når de bryder fasten i Teheran, så bryder jeg fasten på det tidspunkt. Nej, det er ikke sådan her. Lad os sige, at deres time for eksempel er, deres dagstimer er for eksempel 14, så tager de 14 timer, midt på dagen, det er dhuhr. Det er der ikke noget, der ændrer sig på. Lige meget om der er lyst et halvt år eller hvad, så er der altid dhuhr. Midt på dagen, det er dhuhr, så tager jeg 7 timer før dhuhr, 7 timer efter dhuhr. Så jeg har fastet 14 timer, ligesom det sted, som der har normal dag. Det er sådan, at den her fatwa, den skal forstås. Eller for eksempel, hvis det er Tyskland, det sted, der er tættest på, som der har normal dag, så lad os sige for eksempel 16 timer. Så tager man 8 timer før dhuhr, 8 timer efter dhuhr, og nu nævner jeg et ligetal, så det er meget nemt at forklare, ellers så skal man stå og regne minutterne og så videre. Men bare sådan, så I forstår princippet. Det er i forhold til den her fatwa. Så er der nogle lærere, der siger, vent lige, hvorfor er det, jeg skal følge et andet sted, som der har en normal dag, når der ikke engang eksisterer fajr? Hvem har sagt det? Ifølge de islamiske regler. Og når jeg siger det her, så er det ikke fordi, den enes mening er bedre end den anden. Det er det ijtihad, og de har deres forskellige meninger, alt sammen det er respekteret. Nogle lærere har sagt, at man gør det, som der er normalt. Vi nævnte før i forhold til urf, det som folk normalt siger. Hvad er normalt? For eksempel, lad mig give et eksempel. I forhold til wudu, hvor meget ens ansigt skal man vaske fra hårlinjen? Hvad så, hvis der er en, der har hår helt ned i panden? Skal man så kun vaske hertil? Nej, man skal følge det, som der er urf, det vil sige, det, der normalt er hårlinjen. Hvad så, hvis der er en, der er ved at blive skaldet, for eksempel? Deres hårlinje er meget langt tilbage. Hvad skal de så gøre? Skal de så vaske hele vejen der tilbage? Det skal de heller ikke. Det, som der er urf, det, der er normalt, der, hvor hårlinjen normalt går hos folk. Så derfor har de her lærte, der har den første mening, vi har forklaret, de har sagt fint på samme måde, hvad normalt det her antal timer? Derfor tager du halvdelen før dhuhr, halvdelen efter dhuhr. Det er sådan, du finder ud af det. Nogle lærere siger, nej, Fajr har et bestemt tidspunkt, Dhuhr har et bestemt tidspunkt, Maghrib har et bestemt tidspunkt. Hvis det ikke går ind, så er der ikke nogen Maghrib, så er der ikke nogen Dhuhr, og der er ikke nogen Fajr. Så nogle lærere, og jeg tror ikke, der er nogen lærere, der er levende i dag, der siger det her, men bare sådan, så I ved, at der er nogen lærere, der har sagt det her i historien. Sådan, så hvis I hører det, så skal I ikke begynde at lave larm på den lærere. Hvorfor? Der er nogen lærere, der har sagt det her. De siger, at der er ikke nogen Fajr, så der er ikke nogen morgenbøn. Tiden for Fajr, den går ikke ind, så der er ikke nogen morgenbøn. Nogle lærere, de har sagt ud over det, de har sagt,
Der er ikke tid for fajr, så derfor er der ikke morgenbøn, så derfor er det haram at være sådan et sted. Det er der nogen lærere, der har sagt. Men jeg tror ikke, der er nogen af de levende lærere i dag, der har sagt det. Jeg siger det bare sådan, så I ved, at der er forskellige meninger om det her. Så det første synspunkt, som der eksisterer i dag, det var det første, vi fortalte det her med at dele dagen op på to halvdele i forhold til det sted, der er normalt. Den måde, som der er i moskéen, og det, som der har måske åbnet for mange spørgsmål, det er det, som en del af vores lærere, blandt andet Sayyid al-Sistani, Sayyid Ali Khamenei, og en del andre af vores store lærere, de har nævnt det her. De siger, at det hverken er på den måde, der ikke er færdigt, fordi tidspunktet ikke er der. Fordi bønnen, det er en af de vigtigste ting, så der skal være bøn. Nu forklarer det rigtig kort og basalt. Og det kan heller ikke være ifølge det, som der er urf, det som der er normalt tidspunkt. Fordi et hver sted, så skal man følge sit eget tidspunkt. Så hvad gør man? Man gør det på den måde, hvor lyset begynder at blive mere. Esdiyadunur, som de siger. Det sted, hvor lyset begynder at blive mere. Hvornår er det, at lyset begynder at blive mere? Teoretisk set. Nu forklarer det sådan, at jeg ligesom har baggrunden for det. Dhuhr, det er midt på dagen. Det vil sige, det er der, hvor solen er på sit højeste, og lige begynder at gå på den anden side. Begynder at gå en lille smule ned. Det er der, hvor det er dhuhr. Præcis 12 timer efter, så er det der, hvor solen er på sit laveste, altså i forhold til vores horisont. Solen er på sit laveste, og begynder at gå opad igen. Præcis 12 timer efter dhuhr. Det vil sige, 12 timer efter dhuhr, teoretisk set, så burde det være der, hvor lyset begynder at blive mere igen. Er vi enige? Så langt, hvis der er nogen, der har spørgsmål hertil, så stil det nu, fordi at efter det, så regner jeg med, at I har forstået det her. Ja? Det er bøntiden. Bøntiden. Spørgsmål? Ja? Hvordan man ved det? Fordi at 12 timer, det er en halv dag jo. Når jorden den drejer rundt om sig selv, det tager præcis 12 timer. Og dhuhr, det er præcis midt på dagen, så 12 timer efter, det er præcis midt på natten. Det er det, som man kalder astronomisk midnat. Der er shalai midnat, som der bliver regnet på en måde, så det er det, vi kalder for midnat kl. 12, og så er der astronomisk midnat. Astronomisk midnat, det er præcis 12 timer efter dhuhr. Det vil sige præcis der, hvor solen er på sit laveste og begynder at gå op igen. På det tidspunkt, så teoretisk set, så burde lyset begynde at blive mere. Når man går ud for cirka 4 år siden, tror jeg, så kom der nogle eksperter fra Iran. Nogle af dem, han var lederen for, Istiftaat for Beit-e-Rahbari, Sayyid Ali Khamenei. Det vil sige, alt de SF'er, der er lederen af hele den her gruppe, der ham. Den anden, han var også en lært, og han er specialist inden for astronomi. PhD inden for det, underviser på universitetet. Og hele den kalender, der bliver lavet i Iran, der er et særligt råd, der står for at lave Irans kalender. Og i forhold til at finde de forskellige, hvornår det er den nye arabiske måned, som de gør i løbet af hele året i Iran. Mange forskellige steder i Iran. Den øverste person, og ham, der er øverst ansvarlig for alt det her, han kommer også. Og vi tog ud i en gruppe, jeg tror det var 3 dage, jeg var der selv 2 af dagene, hvor på det tidspunkt, hvor det astronomisk midnat, hvor man teoretisk set burde få mere lys, kan man sige. Fra det tidspunkt og til det tidspunkt, hvor man rent faktisk kan se det med sine øjne, så går det 20 minutter til 30 minutter. Og inshallah i løbet af fastemåneden, for dem der har lyst, så kan vi prøve at tage ud et sted, hvor efterhånden så er det svært at finde et godt sted, fordi der er for meget lys. Men et sted, hvor det er relativt godt, så man ligesom kan få en fornemmelse af det. For dem, der er interesseret, så kan I prøve at tage ud. Og så kan I se, at det tager ca. 20-30 minutter, før man kan se den her reaktion, at der begynder at komme mere lys. I den her periode, så ved du teoretisk set, at der begynder at komme mere lys. Og det er derfor, der er lavet imsak, så man er sikker på, at man ikke spiser i den tid, hvor det kunne have været fajr, ifølge den her fatwa. Omvendt, så kan du ikke være 100% sikker på, at der virkelig er fajr, så du kan bede på det tidspunkt. Jeg kan huske, der var nogen, der sagde, for eksempel efter 10 minutter, så sagde de, at jeg synes, der er kommet mere lys. Så spurgte de, kan du sætte hånden på grønnen? Nej, ikke endnu. Så gik der 5 minutter mere. Nu er der kommet mere lys. Kan du sætte hånden på grønnen? Nej, ikke endnu.
5 minutter mere, stille og roligt, indtil 20 minutter, en halv time efter, så var alle sammen sikre, at nu er det 100% kommet mere. Så det er derfor, at der er den her 20 minutters forskel. Det er det helt generelle. Er der nogen, der har spørgsmål hertil? Så er der et andet punkt. Det er, kan man bruge hjælpemidler, eller kan man ikke bruge hjælpemidler? Nogle lærte siger, at man ikke kan bruge hjælpemidler. Det vil sige, at man skal se det ved at kigge på lyset og se, om der bliver mere eller ej, hvilket tager cirka 20 minutter til en halv time. Nogle lærte siger, at man godt kan bruge hjælpemidler. For eksempel ligesom i dhuhr. Nu sagde vi, at når solen er på sit højeste, så begynder at gå en lille smule nedad, så er det dhuhr. Hvis man skulle kigge på solen og finde ud af det, hvor lang tid ville det så tage? En halv time, 40 minutter. Det tager lang tid for at se, at solen lige præcis er gået en lille smule ned. Så derfor har Shar fra beretninger fra profeten fra Ahlul Bayt alayhi wasalam, så har vi beretninger, der siger, at du kan sætte en pind i jorden, kig på, hvornår skyggen er på det korteste, lige så snart den begynder at blive lidt længere, så det er dhuhr. Hvor lang tid tager det? Få minutter. Så det er et shari hjælpemiddel. Nogle lærere siger, at man også godt kan bruge et shari hjælpemiddel med hensyn til det her. For eksempel, man stiller sig en bestemt vinkel i forhold til et træ, sådan så i den her periode, hvor det er nat, så lyset er ligesom fanget ind i en bobbelagtig, kan man sige. Altså der er lys, men det er ligesom begrænset til en vis mængde. Udover det, så er det mørkt. Og det er derfor, at det ikke er helt lyst alligevel, fordi det ikke kommer ud, kan man sige. Og samtidig så er det heller ikke helt mørkt, fordi der stadigvæk er det her lys på horisonten. Så man kan stille sig på en måde, hvor at man for eksempel flugter toppen af det her lys med toppen af et bestemt træ for eksempel. Sæt en markør der, hvor man har stået, og så kom tilbage igen, og efter 5 minutter, så kan man se, om det er blevet højere eller lavere, eller det kommer op, eller det stadigvæk er det samme. Det er en enkel måde at finde ud af det, som der ikke kræver så meget. Det er en måde, man kan bruge til at finde ud af det. En anden måde, det er ved at bruge normale kameraer. Det kan opfatte det hurtigere, end menneskets øje kan finde ud af det. Udover det, så er der sådan nogle særlige lysfølsomme kameraer, der ikke tager billeder, men de giver tal. Og der så kan man finde ud af det meget præcist. Nogle lærte siger, at man kan bruge det her. Nogle lærte siger, at man ikke kan bruge det. Og nogle lærte siger, at man kan bruge de ting, som der er almen tilgængeligt. Som for eksempel, at man flugter det med træ. Og andre ting, som der ikke er almen tilgængeligt, det kan man ikke bruge. Men jeg vil ikke gå for meget ind i præcis, hvem der har sagt hvad. Men bare sådan, så I har en idé om, at for at mennesket kan se det med sit blotte øje, så tager det cirka 20 minutter til en halv time. Og man kan godt bruge hjælpemidler. Nogle lærte, de tillader det. Nogle lærte, de tillader det ikke. Så det er helt meget, hvad skal man sige, prøvet ligesom kort forklaret det, sådan så at det heller ikke skal blive mere forvirrende. Fordi når man begynder at forklare det her med grader og det ene og det andet, så personligt så føler jeg nogle gange, at det skaber mere forvirring end svar. Så hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, eller der er noget, de ikke har forstået, eller de synes, at det lyder mærkeligt, så må de meget gerne sige til. Ja, men du skal tænke på, at den tid, som der for eksempel er lavet for moskéen, det er imsak, det er imsak, uanset hvad. Fordi det er det tidspunkt, hvor det teknisk set kunne, eller teoretisk set burde blive mere. Så det er ligesom der, hvor man skal stoppe med at spise. Hvornår det så bønsen, det kommer ind på, om ens lærer tillader, at man bruger hjælpemidler, og i så fald, hvilke hjælpemidler, eller man skal se det med det blotte øje. Men nogle af de her bønser, hvor der står for eksempel 2.30, eller 2.40, eller 3.40, eller sådan noget, det, altså for at være helt ærlig, så er det uden for nogen som helst shari belæg. Altså det er folk, for at sige det som det er, det er folk, der selv har fundet på det. Måske har de en god årsag, måske kan de komme en hel masse argumenter, men sharian, så er der ikke noget bevis for det. Fordi som sagt, fajr, det eksisterer slet ikke. Det lyser, altså på det mørkeste tidspunkt om natten, i den her periode, så er det lysere end det er i fajr. Så hvordan kan man sige, at fajr, det sker kl. 2.30 eller kl. 3.30? Det er umuligt. Altså hele den her periode på 3 måneder, så er der slet ikke nogen fajr.
Så enten så siger ens lærer, at man skal følge et sted, som der har normale dage, så gør man det på den her måde. Eller så følger man de lærte, som der siger, at når lyset bliver mere, hvilket er på en helt bestemt måde, og det er cirka inden for 5 minutter til 20 minutter, 30 minutter efter den astronomiske midnat. Så det burde, altså, der burde kun være de her to holdninger, som den sidste, der er selvfølgelig afvielse på, kommer ind på, om man bruger hjælpemidler eller ej. Men det her med 32, 33 og de her ting, det er fuldstændig galt på den, hvis man kan sige det sådan. Som sagt, nogle lærere, de siger, at man kan følge et sted, hvor der er normal dag. Og inden for den her, altså nu nævner jeg bare de generelle ting, jeg vil ikke nævne den her lærer til sådan, og den her lærer til sådan, fordi det kan man selv undersøge, eller hvis der er nogen, der vil, så kan man tale om det bagefter. Men den her holdning, der er to holdninger inden for den. Det ene er, at man følger det sted, der er tættest på, eller man følger et sted, der har normal dag og normal nat. Den første holdning, det er klart jo, det sted, der for eksempel er tættest på, så skal man følge et eller andet sted i Sydtyskland, vil det så blive. Fordi Nordtyskland, de har det samme problem som os. Sydtyskland. Eller i hvert fald på den grad. For dem, som der siger, at det skal være et sted med normalt dag og normalt nat, uden at have gjort det klart, hvad det er, så er der ikke noget med tætteste islamiske land eller noget. Der er ikke noget. Man kan følge det ene land, som man kan følge det andet. Ifølge den her fatwa. Så enten så er det det tætteste sted, hvilket er Sydtyskland eller deromkring, eller så er det bare et tilfældigt sted, der har normalt dag og normalt nat. Ifølge den her fatwa. Og så er det selvfølgelig det her med, at når lyset bliver mere, som man selv skal finde ud af der, hvor man bor.